Godt, det næste vi gerne vil i vores forløbsplaner, som jeg har åbnet her, det er selvfølgelig at få skrevet noget ind. Og vi vil gerne have importeret nogle modultider, og den måde man gør det på, det er at man bruger det rigtige holdnavn. Det holdnavn, som jeg har givet filen, det var til 2C og kemi på B-niveau. Og det skal også stå under indstillinger. Man kan skifte mellem forskellige faneblade hernede i Excel, og det ene sted, der skriver man alle sin helt fantastiske undervisning, og det andet sted, der er indstillinger til programmet. Der er en masse ting, som ikke er så vigtige nu. Den vi skal bruge, det er den, der er nede i række 21, i hvert fald til at starte med, og der skal stå 2C kemi. Fordi det er lige præcis den, og der skal stå den titel, som Lectio bruger til holdet. Ellers så kan programmet selvfølgelig ikke finde de modultider. Og det man så gør nu, lidt simpelt sagt, det er bare at højreklikke, og så sige, at vi vil gerne lave et eller andet med årsplanen, og der vil vi gerne gå ind og importere modultider fra Lectio, så den klikker jeg på. Læg mærke til i øvrigt, inden jeg klikker, at der også er en shortcut, Ctrl-Alt-I, hvis man vil bruge den bagefter. Det der så sker, det er, at der virkelig sker en masse ting, og der holder man nalleren lidt væk, mens programmet tænker. Der kommer en statusbar, hvor den lige tænker igennem alle informationerne, og når den er logget på og så videre, så er det færdigt. Og der kan vi se, at der er 40 ændringer, fordi der ikke var noget før, og der er simpelthen lagt tider ind til 40 moduler. Den har også fundet ud af, hvornår der er efterårsferie, og de forskellige datoer ligger her med ugenummer og det lokale, som ligger. Hvis nu at der går et eller andet i fisk undervejs, så vær med panik, men prøv at lukke Safari-browseren ned, tjek at du har wifi, så videre, og så prøv igen. Programmet kan også generere moduldatoer og tider ud fra sådan klassiske fast ugeskema, men det er jo ikke nogen grund til, når jeg har Lectio.